Ligesom mange andre billeder fra 1500-tallet er Cranachs maleri af melankolien her malet på en træplade. I Nordeuropa har man mest brugt egetræ til de her plader, men i Cranachs værksted malede de tit på bøgetræ. Oven på træpladen ligger der så et lag af kridt og lim, og det kalder man grunderingen. Og på den tegnede man sit motiv op, før man begyndte at male. Hos Cranach startede de nogle gange med at male forskellige dele af motivet op med sådan varierende gråtoner, og derefter lagde de så de afsluttende farvelag på med mere eller mindre gennemsigtige farver. Sådan en maleteknik med veldefinerede stadier egner sig vældig godt til en produktion i større målestok. Og Cranach havde et travlt værksted med en meget stor omsætning. Selvom han havde en del assistenter, så har hans malerier alligevel sådan et fælles præg, der gør, at de er nemmere at genkende. Og det hænger nok sammen med, at hver enkelt assistent havde ansvaret for ganske bestemte faser i maleproduktionen. Og det er også noget, der egner sig vældig godt, når man har en serieproduktion. En anden maler, som levede samtidig med Cranach, var Michael Sitov. Han har også nogle gange lavet flere eksemplarer af de samme malerier. Men hans billeder har alligevel en helt anden præg end Cranach, så vi kan se det i hans portræt af Christian II.